Hvad er så YouTube? Velkommen til endnu en OITC One in the Chamber. Så har vi Spring Game, hvor vi skal til at bare nakke dem her. Yep, en kill allerede. 2 kills. Og så vi 3 der. 3 på en gang. Og det gør vi så ikke. Men så lager jeg lidt så ønsker fordi. Det kan sgu passe. Spiller god der. Og det her det går fint. Ikke godt. Ups, der er en pæs. Jeg bruger sådan noget mere. Det går alt for dårligt. Vi har præcis plads. Hvad sker der lige her? Hvis det er death til mig, så er det lidt unfair, synes jeg. Det burde ikke være death der. Nå, men det var åbenbart ikke death. Det var en lorte episode i dag. Men jeg håber, I kan lide videoen, så husk at smide et like, hvis I vil. Husk at subscribe, del med jeres venner. Det var det for i dag, og vi ses.